I al sin enkelhed, så går Skidome Danmark jo ud på, og i stedet for at man tager ned til Alperne, så tager man måske noget af Alperne, eller i hvert fald det, man kan i Alperne, skiløbet op til Danmark. Vi har jo en konstruktion, der ligesom i plan ligner det her snifnuk, og det vil sige, at den beskriver sådan set en cirkel. Og diameteren på den cirkel er 700 meter. Det vil sige, at den enkelte bue spænder over 700 meter. Den øverste af dem, som ligesom bærer blandt andet også de to andre, eller støtter de to andre under neden, den er 110 meter på det øverste punkt. Og det vil sige, at det er et meget markant landmark, der kan konkurrere med for eksempel højhuse, som man bygger i andre byer. Og så har vi sammenlagt, når man regner hoteldelen med, shoppingdelen med og restaurant- og afterskiing-arealet, så har vi omkring, at vi har over 70.000 kvadratmeter. Skidome Danmark er lavet til alle folk, der elsker skiløbet. Det er alt lige fra børnefamilier til unge par og til pensionistforeninger, skiklubber osv., som elsker skiløbet. Vi ser også en stor mulighed i at lære fra os af skiløbet og til folk, som ikke har prøvet at være på skiføre før. Og det er selvfølgelig måske en af vores aller største passioner, det er at give glæden ved skiløbet videre til folk, der ikke har prøvet det før. Og det får vi lige pludselig muligheden for med Skidome Danmark. Vi får folk klædt på til at kunne stå på ski og sende dem ned på ferie i Alperne. Vi kan give noget til Randers, som er ekstra selvfølgelig med infrastrukturen, at man binder de to dele sammen. Men det er også sådan, at selv uden for Skidomes åbningstider, så har man mulighed for at bruge tagfladen. Vi har jo som sagt tre buer, der i alt skaber de seks arme i snifnukket. Den øverste bue, det er skisportsted med sådan nogle børster. Altså indvendigt har vi jo ægte sne, men det er sådan nogle børster, som gør, at man også kan stå på ski om sommeren. Så har vi en bue med et hårdt landskab af beton, som man kan bruge til streetkultur, altså streetaktiviteter, fordi skateboard, BMX, rulleskøjter og den slags ting. Og så har vi en blød overflade, som er en rekreativ rute, som man bare kan gå tur på, eller kan spille bold på, eller ligge ned og tage sol på. Altså i virkeligheden en slags græsplæne, der bare spænder hen over Gudenåen.